Jeg var engang mekanikerlærling, og min Svend, han slog mig tit i skridtet, helt uden grund. 4 gange, så tændte han ild på mig. Han sprøjtede flydende bremseregns på mig, og så tændte han det med en lighter. Han kaldte mig for sædesnapper. Og fjols, klarpads, bøserøv. Han kom over til mig, så lynede han sine bukser ned, så sagde han, så bøserøv, så er det ved at være tid. Er der selvantændt?